Hvert år bliver over 100.000 taget på fersk gerning, når de bryder loven på de danske veje. De trykker speederen i bund, kører med sprit i blodet og uden hensyn til andre. I Politijagt følger vi Færdselspolitiet døgnet rundt, når de sætter en stopper for Danmarks farligste trafikanter. I dette klip har Viljamovic fundet en bil, som er blevet anmeldt for at køre på en mistænkelig måde. Det hele udvikler sig meget dramatisk, og Bøllemis er nødt til at holde tungen lige i munden for at nå frem i tide. Så holder han ind til siden. This is Patrol 4561. I can take that. Kør på den ring. Videre. Så skulle vi næsten, på motorvejen, der plejer det at stikke rigtig meget af, føler jeg, om natten. Det synes jeg, de gør tit. I'm taking care of something else right now. I stopped you because you seem to be having trouble driving straight. Du behøver ikke komme udrykning. Bare kom stille og roligt. Jeg tror, jeg har det under kontrol. I'd like you to leave your car and go to the sidewalk. Altså, jeg kropsvisiterer selvfølgelig lige inden jeg gør noget andet. Det er klart. You're carrying anything illegal. I'm dealing Husk at spritte din hænder bagefter. Ja, jeg ved godt. Den er bevæbnet, den er bevæbnet! Jeg kommer. I am currently busy. Please send another unit to the crime scene. Den er ulovlig bevæbnet, den er ulovlig bevæbnet! Træk vejret! Alright, let me just check to see if you're under the influence of alcohol. Kan du lige give mig et blæs her? Bare lige et blæs, et lille blæs, et lille blæs. 8,4, det er for meget. Det er måske lidt udpasset nu. Jeg kommer. Stop med søsting! Jeg kommer! Stop med søsting! Så er det helt roligt, jeg er på vej! Der er en biltyv! Jeg er på vej! Stop med søsting! Jeg er på... Stop med søsting! Du får se skud! Panik! Panik! Jeg kommer! Panik! Stop med søsting! Du forsvandt på mit kort! Stop med søsting! Jeg er på vej! Jeg er om 600 meter! Bare tag det helt roligt. Du skal lige holde op med at holde vejen. Stop med søsting! Jeg er rolig. Træk vejret. Ind og ud. Jader, tænk på jader, William. Tænk på jader. Stop med søsting! Stop med søsting! Altså, jeg er ikke sorte jader. Ikke sorte jader. Jeg er her nu. Rolig nu. Jeg er her. Slap af. Træk vejret. Stop med søsting! Stop! Jeg tror, jeg har fået Ebola. Jeg sagde, du skulle røre den. Det er det, jeg siger. Du glemte at spritte hænder, det er det. Ja, jeg ved det godt. Okay, så jeg har kontakt med den eftersøgte bil. Jeg prøver at bringe til standsning. I dette klip har Viljamovic fundet en bil, som matcher på beskrivelsen af en bil, der er meldt stjålet. Desværre tager sagen en meget uheldig drejning. Gider du køre, eller hvad? Har du stoppet? Er det ind til siden, Marker? Hvad fanden var det? Hallo der? Nej, det er bare min telefon, der snakker. Det er bare Facebook, der vil fortælle mig et eller andet. Hvad fanden stopper jeg mig for? Det kan jeg huske. Det var bog. You were under my detention because your vehicle matches a description. For satan, det er sådan en af dem, der er spasserlamme. Er det på gården? Please exit the vehicle and step to the side. Nej! Det synes jeg også er så voldsomt for at have et handicap. Stop med søgting! Stop med søgting! Er det mærker?
Nå! Jeg troede, jeg havde taseren. Miau, miau. Good chicken. Har du set den meme der med... det er selvfølgelig good. Is this chicken? Miau. Miau, miau. Ja. Sig mig engang, er han også fuld eller ham der? Nå, så er vi blevet stjålet en bil bag mig. Nu er jeg nødt til at vælge. Ej, jeg tager den der er blevet stjålet. Det havde jeg godt nok også gjort. Er du der? Ja, han stopper. Hun, den, noget stopper. Den? Noget stopper. Hold nu den forpulede bil ind til siden, mand. Hvad? Falder du af dit bord, eller hvad? Mig? Ja. Nej. Den er også påvirket af alkohol, den her. Ja, det du bliver... Jeg er lige over på den anden side af gaden. Du kan da bare back up. Ja, hallo. Er du godt klar over, at du har under my detention because people matches a description. So what? I had my reasons. Ja, ud af bilen. The vehicle and step to the sidewalk. Ud! Kan vi lige tage en alkotest på dig, dog? Just check to see if you're under the influence. Psykopat. Faktisk. Ja. Psykopat. Jamen, jeg har også den med buler på jakken, som er fuld. 18 kommer meget, mand. Holy shit. Altså, den der. Stolen car. I'm putting you in handcuffs now. Yeah. Then please step onto the sidewalk. I won't say anything before I've talked to my lawyer. Nej, du behøver heller ikke at sige noget, før du kan komme til at snakke med din advokat. Så fat det dog, Put your hands up slowly, please. I'm going to search. Det er jo ikke mørk, mand, vel? Vi behandler dig jo pænt slap sgu da af, for fanden. Du skal ikke tro, at vi går og mishandler folk her. We will pass on the good news to the owner. Jeg skal lige se det. I have a vehicle here that needs towing. I need a record. Jeg kan ikke finde ud af det her. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg skal skyde hende, eller hvad jeg skal. Is a unit available to transport an arrestee to the nearest precinct? Hvad gør dig i tvivl? ID og hendes udseende. Hvordan ser ID ud? Ja, du får selv lov til at kigge. Du skal lige have så sammenlignet med. Ja, jeg så det godt. Det er nok for mig. I have to arrest you for carrying a stolen ID. Det er ganske tragisk, når en mistænkt ender med at blive dræbt af ordensmagten. Men det er værd at huske, det mistænkte objekt modsagde sig, anholdelse og greb ud efter Williamovics tjenestevåben. Og Bøllemis reagerede som et lyn og gjorde, som han skulle for at sikre situationen. I det næste klip kommer vi direkte ind i en eftersættelse. Jeg kommer! Jeg er på vej. Kørte jeg så forbi dem? Ja, jeg gjorde så. Er det rigtig meget backup, eller er det bare backup? Ja, rigtig meget backup. Eller nej, sådan halv backup. Det er bare en, der kører stærkt. Hvad er halv backup? Skal jeg bare komme, eller? Ja. Skal jeg virkelig komme? Ja, nej, den er ikke sådan. Den er ikke helt sådan gal. Men jeg tror, det er en langhåret mand, måske. Jeg kommer. Ud af bilen! Ud af bilen! Kommer! Keep your hands away from your body. Du får dig bare helt roligt. Don't move! Don't shoot me, officer, please! Is there an officer available? Do not move! Do you understand? Hvor er han? Hvor er han? Jeg tror, jeg har en med håndjern nu. Du siger bare til. Du siger bare til. Ja, siger nok. Du siger bare til. Så skal jeg nok. Du er meget tæt på nu. Du er meget tæt på nu. Du siger bare til. Så skal jeg nok. Ja, nej, ja. Han er langhård for pokker. Jamen, jeg ved det godt. Han ryger da også i brummen for det, mand. Den slags kriminelle handlinger kan vi ikke have til at rende rundt her i samfundet, jo. Man kan ikke være for sikker. Would you please show me your driver's Jeg har også taset ham. Here you go, officer. Jeg har straftaset ham. Bare roligt, slap af. Slap af. Apropos straftas. Ja. Stop med sæsning! Stop med sæsning!
Stop! Ned på jorden! Slapper du helt af, Marker? Slapper du helt af? Stop resisting! Stop resisting! Jeg Stop resisting! Jeg skal snakke. Stop! Stop! Jeg tror, jeg kan snakke med ham. Hænderne op! Hænderne op! Kom med ham. Hvad tager vi ham for? Narcotics? Drugs, sgu da. Det er jo den. Kig sgu da, hvor fanden er det, altså. Det er pot hver dag, det. I have to search you. Searcher ham lige. I'm in the middle of resolving something else. Han har et våben på sig. Nej. Han har et våben på sig, William. Han har en jojo. Han har et våben på sig. Han har en jojo. I'm taking you to the police station. William, han har et våben på sig. Du skal ikke stå og sige nej. Stop resisting. Han stak af. Du så det godt. Han stak af. Han vil ind på fortorvet. Ikke når jeg ikke vil have ham ind på fortorvet. Ja, han resister, han gjorde. I de næste klip så ser vi, hvor farligt det kan være at køre udrykningskørsel, og vi ser, hvordan det er vigtigt, man kan læse de andre trafikanter, inden de foretager deres handlinger. Stille. Vi er dybt koncentrerede jo. Det er rigtigt, vi skal fange de berøllere. Hvad fuck foregår der? Så. Det er sgu ham. Nej. Nej, det er hende. Nej, det er fordi vi er her. Så, det var... Altså... Stop resisting! Put your hands in the Stop! Stop! Hvad er det, du tror, du laver? Fru? The reason why you're under arrest is because you... Hvad fanden spiller du dig, mand? Pakker en politibil på den måde, mand! Hvad fuck foregår der inde i din lille skalle jern, mand? Jamen, Du er nødt til lige at forstå det der. Der kommer noget farligt nu. Kom, vi skal lige cover, Jeg er klar. Flygter, han flygter. Okay. Kan du fortælle om, hvor stærkt det går? Lige nu holder han stille, og jeg kan ikke komme på bilen. Okay. Okay, pas på, at han ikke har våben. Nu løber han. Okay. Jeg har... Jeg sælger sgu en anden bil nu. Han sælger en anden bil. Stop resisting. Stop. Jeg må få bakke op. Jeg kan ikke fange ham. Jeg har der 300 meter. Jeg har ham. Læg dig. Stop resisting. Læg dig. Gå ud af lastbilen. Fuck! It's your fault, officer. Come back to the precinct. We'll send a unit to oversee the accident. I'm afraid I can't make it in time. Psykopat, mand. Please cooperate for a search. Searcher hende lige, og så kan vi putte hende bag patruljebilen. Ja. Hun har både kniv og pistol på sig. Jeg har godt nok ikke taget noget i det endnu, men altså. Hun må nok heller ikke have pistol på sig. I have to arrest you for the several crimes you've committed. Please move to the side. Når man bliver uddannet som politibetjent, lærer man kendskab til afhøringsteknikker. Ja. Og så kommer du lige bag bilen her, unge ven. Watch your head, please. Fucking polakker, mand. Stjæler kraftigt med biler til højre og venstre, mand. Hvor er cyklerne? Hvor er de cykler? Jeg spørger ikke igen, hvor er de cykler? Hvor er de cykler? Ja, den er god nok. Nogle gange oplever de i politiet, ligesom i alle andre fag, at deres udstyr går i stykker. Og så er man nødt til at improvisere. Jeg tror, han er farlig, ham her. Han er fandme farlig. Nu. Jeg tager. Okay. Stop resisting! Stop resisting! Bliv liggende! Hold op med kikseren på mig! Min taser er i stykker! Er det taser? Så! Han stak af. Du så det godt. Han stak af. Han vil ind på fortorvet. Ikke når jeg ikke vil have ham ind på fortorvet. Ja, han resister, han gjorde. Det skal han lade være med. De skal lade være med sådan noget. Ja. De får bare nakkeskud.
Sådan nogle risikable chancer tager vi ikke i den her by. Hvad fanden med dig, mand? Vi skal jo noget af nogle civile slå ihjel. Hvad? What? Oliver, han ville have, eller undskyld, Willy ville have billeder af mine testikler, ikke? Leave me alone! What are you doing, officer? Please don't shoot me! Oh my god! Fuck, det så godt ud på min vinkel af. Fuck, hvor godt. Klokken er 14.30 i dag.